Goddag alle sammen, og velkommen til min nye hjemmeside. I den her video her, der skal vi snakke om, hvorfor at det anbefales at købe en airfryer. Fordi kunne man jo ikke bare bruge en frityrgryde, eller en helt almindelig ovn. Jeg har mødt mange af de her spørgsmål her. Jamen airfryer, er det ikke det samme som en mikroovn, eller er det ikke bare en forstørret ovn, eller er det ikke bare en eller anden spooky måde, man kan lave en frityrestegte pomfritter på? Nej, det er det ikke. Airfryer, det er rigtigt nok, det er en varmeluftovn. Så langt, så godt. Og faktisk så fungerer den også på samme måde som en varmeluftovn, hvor det bare er mindre skuffer. Og der kommer vi ind i billedet, fordi at den her hastighed her på, hvor hurtigt at luften den cirkulerer rundt i sådan en skuff der, den er faktisk meget hurtigere og voldsommere end i en varmeluftovn. Og det gør jo så, at maden den bliver hurtigere færdig. Og dertil lægger vi, at generelt så siger man, at man skal køre 20 grader over i forhold til en varmeluftovn. Så hvis man sætter min airfryer på 180 grader, så svarer det til, at man har en helt almindelig varmeluftovn, der kører på 200 grader. Der er sådan en hel tabel, man kan finde inde på nettet i forhold til det. Og så er der jo det her med 360 graders varmeluftcirkulation teknologi. Og det er, at resten den lige hænger sådan et stykke her over bunden. Det gør den i de fleste airfryer. Og det gør så, at luften kommer hele vejen rundt. Og når der så kommer, når luften kører den hastighed, som den jo nu gør, som sagt tidligere i videoen, så er det simpelthen der, vi har hele fidusen ved det.